vil du være tilbage? Det er så, når jeg kommer gående ned i gaden, så jeg mødte en her på leden dag, der gik forbi mig og sagde: "Hey man, fedt man, min helt man! Team Vladimir!" Jeg hader ham. Altså Team. Jamen, jeg har været lidt væk fra stand-up-branchen, for jeg ville prøve noget andet, ikke? Altså, jeg blev lidt træt af det, og folk kommer også tit hen til mig og siger: "Gordon, er du ikke blevet lidt højrøvet, efter du er gået på fjernsyn og sådan noget?" Og sådan nogle mennesker gider slet ikke snakke med, vel? Altså, det... Det må jeg sige. Fuck ja. Og nej, så jeg prøvede sådan lidt forskellige ting, ikke? Jeg var roadie en gang på et tidspunkt. Havde været roadie i 1-2 år. Og... Men altså, det blev også for kedeligt, ikke? Fordi vi var på festivaler hvert år, ikke? Hvert år var vi på den eneste her i landet, som virkelig lever op til sit navn. Vi var på Ringefestivalen, og... Jamen, det var et helvede, altså Carsten snakkede også om det, at ryge hash og sådan noget. Det skulle vi selvfølgelig også, ikke? Og, altså, jeg ved ikke, jeg kan ikke blive skæv. Jeg ved ikke, hvorfor. Altså, jeg købte 8 hashkager, og jeg kunne ikke inhalere dem, så det var fuldstændig umuligt. Så kommer det derfor, jeg ved det ikke. Og så prøvede folk kokain og sådan noget, og det rører jeg ikke. Det må jeg sige med det samme, altså. Jeg går lige lugten af det, men så rører jeg det overhovedet, ikke? Altså, det er ikke meget. Så har jeg været maler engang, men... Men jeg har ikke mærket noget til noget syndrom overhovedet. Og jeg har været maler engang, men jeg har ikke mærket noget til noget syndrom. Jeg kan huske engang, det glemmer jeg aldrig. Ja, nu er det væk. Og der er også mange mennesker, der tror, altså, fordi man laver lidt fjernsyn og sådan noget, så kører man rundt i store fede biler og til fest hver dag med modeller med store bryster og skæv og fuld og det hele, ikke? Altså, jeg vil bare lige sige med det samme, det er kun en lille bitte del af det, altså, det kan godt være hårdt. Jeg er måske blevet lidt højrøvet, jeg har lige købt video. Jeg sad i går og spolede frem og tilbage, og pause, og FF, og... rev, Eject, og så fandt jeg en knap, der hed Pover også. Og altså, efter et par timer, så blev jeg så enig med mig selv om, at nu skal jeg så snart have det fjernsyn. Altså, det er simpelthen... Og man skal prøve mange fede ting, og det fedeste, man kan prøve i øjeblikket, det er at svømme med delfiner. Har I hørt om det? Det skulle være enormt fedt for mongoler og autistiske og sådan noget. De kan kommunikere på et helt andet plan, ikke? Jeg tror, det er delfinerne, der får sig en ordentlig griner, ikke? Flipper! Og det foregår nede i Israel, og jeg kunne godt tænke mig at prøve det, det må jeg indrømme, men jeg har sgu ikke rigtig lige tid til at tage til Israel, og... Så jeg tager i Frederiksberg svømmehal og svømmer med mongoler dernede i stedet for. Men vi er alle også komikere, vi er alle sammen bange for at blive gamle. Man begynder også at opdage, som Carsten siger, man begynder at opdage pludselig, at man bliver gammel, når man gør nogle ting, ikke? Man begynder at løfte op i bukserne, så føler man, okay, man er ved at blive gammel. Når man kommer noget ned i brystlommen og lige klapper på den, så man ved at være gammel, ikke? Så gør man det sådan her: "Hvor fanden gjorde jeg den? Nå, her." Det er fordi, jeg har været maler engang, så det... man siger også nogle dumme ting, ikke? Man siger sådan: "Hvorfor er det altid den sidste, man skal vende på?" Okay, hvis det var den første, havde vi nok ikke behøvet at vente længere, vel? Så fandt du dine nøgler? Ja. Hvor var de? Tænk, det var det sidste sted, jeg kiggede. Det første sted lå de, men jeg var ikke sikker på, at det var der. Jamen, det er meget fedt at blive gammel sammen med en, som man holder meget af. Fordi så kan man hjælpe hinanden med nogle små ting, ikke? Man kan sige om aftenen sådan: "Gider du børste mine tænder, når du er derude?" Dem i klasse ved siden af din. Så skal jeg nok skifte bremsekabel på de gangstativ i morgen. Har I set de der gangstativer, man kan få i dag? Der er 4 hjul og håndbremser på. Hvorfor? Altså, hvor meget fart regner de med at få på? Altså. Hjemme i min opgang bor der en gammel dame, som har sådan et stativ der. Og hun har låst det fast til kalender dernede, så ingen kan stjæle.
Hvem fanden kunne vi på at stjæle gangstativ fra en gammel dame, helt ærligt? En, der selv er gangbesværet, eller hvad? Stop tyven!